Men kan vide, hvad det er, vi skal nu? Ej, det er mig. Hey! Det ser sgu da godt ud. Nej. Okay, du skal lige være sød ved hesten, ikke? Det der, det er næsten... det er virkelig meget dyremishandling, det der. Hvad har du lavet med hesten? Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny Star Stable-video på min kanal. Og jeg har fået lavet en del siden sidst. Jeg har blandt andet fået lavet broen her bag mig færdig. Og... det tænkte jeg, det var noget, der ville være lidt kedeligt at vise på video, men det har jeg fået gjort nu. Og så har jeg været inde næsten hver dag og få strilet tierkaramel og alt det der. Jeg var ikke lige inde i går, fordi det kom jeg til at glemme. men ellers har jeg været inde hver dag, og som man kan se her, så tierkaramel er næsten blevet helt glad. Så det er godt, vi er på rette vej, og så har tierkaramel også fået noget lidt bedre udstyr, for jeg fandt ud af, at det her har noget hurtighed i sig. Og noget andet også, tror jeg. Så nu er tierkaramel vist nok lidt hurtigere. Og mens jeg lige husker det, så kan vi lige sige, at jeg har fået lavet en rideklub. Og det bliver sådan, at for at være ven med mig i Star Stable, for at være med i min rideklub i Star Stable, der skal man være Sofia på kanalen. Altså det vil sige have kanalmedlemskab. Og hvis I har købt kanalmedlemskab, så gå ind på min Discord, eller skriv en kommentar, hvad I hedder in-game, og så finder vi ud af et eller andet med at mødes ind i spillet, så I kan blive medlem af min rideklub og blive venner med mig herinde. Og jeg er nødt til at holde det til, at det kun er kanalmedlemmer, fordi ellers så vil alle være venner med mig, og også folk, jeg ikke kender, og også folk, der ikke følger mig. Så det er bare sådan, det er. Men det håber jeg i hvert fald, I har lyst til. Men jeg ved ikke, om I kan huske sidste gang, der stod vi her ved ham her Ydris. Som vi skulle hjælpe med et eller andet. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal, men lad os lige til at snakke mere om. Nå, der mangler simpelthen noget op på cirkusteltets top, og det skal jeg gøre sammen med tierkaramel. Hvor skal vi finde det? Sagde han noget om det? Hallo? det står herovre. Så tierkaramel, så er det lige herovre, og så er det stop. Hui. Så vi samlede en ting op, og vi skal samle en ting mere op, det herovre. Eller hvad? Ja. Vi skal klikke her. Prikken over i'et. Betingelser opfyldt. Tierkaramel, jeg synes, det er som om, du klotcher lidt lige nu. Vi skal ud herfra. Og så skal vi over og snakke med Ydris igen. Perfekt. Vores cirkus skal lyse op i natten og tiltrække gæster, som møl tiltrækkes af flammene. Ja, en kæmpe eksplosiv glæde. Vi laver et show her, hvis lige verden aldrig har set før. Og det skal jeg takke dig for. Okay, så det vi skal nu, det er, at vi skal simpelthen hen og finde et græskar. Og jeg kan se, at hende, der løber der, hun er allerede på rette vej. Ej, du løber den forkerte vej. Nå, det må hun selv om. Det er os, der skal hen og have et græskar, og så skal vi give det til Ydris. Og han sagde noget med, at der var nogen, der var ved at lave mad herovre med græskar. Jeg ved ikke lige, hvorfor man vil bruge græskar til at lave mad, men det er der nogen, der synes er lækkert. Og så er der mig. Og så er vi ved at være tættere på. Jeg ved ikke, hvorfor, at hvis det er over ved stallen, at det går ind i skoven og sådan lidt rundt omkring. Det må vi lige se på. Jeg tror i hvert fald, det er, at vi skal derover et sted. Det er nok bare for at få os ud på en lille løbetur. Det har vi også godt af, ikke også, tierkaramel? Du har fået lidt for mange æbler og høballer her på det seneste. Er det heroppe? Det giver da sig selv. Det er hende, der laver alt det gode mad og sådan noget. Nå, at finde et græskar er pæreligt. Hun mener simpelthen, at det var skæbnen, at hun havde et græskar til overs, da hun var færdig med at lave sin tærte. Det tror jeg også, fru Holdsworth. Lad os gå tilbage til Ydris med græskarret. Jeg føler mig ellers bare som en kæmpe stor nar lige nu, fordi at lige før, der stod jeg og snakkede med Clara Saberbank, og det var rigtig hyggeligt og sådan noget, så lige pludselig, mens jeg står ved siden af hende, så crasher min computer bare. Så farvel, Clara Saberbank. Men nu er jeg tilbage, og så må vi da håbe, hun stadig er herinde, så hun ikke tror, at jeg bare har forladt hende. Så Ydris, jeg har hentet græskar. Fandt du tærtebæren? Kan du kalde hende ved navn? Hvad er det magiske ord for at forvandle et græskar? Salagadola kalamaso. Lad os bare tage den klassiske abrakadabra. Nå, det virkede tydeligvis. Blev det der græskar lige lavet om til en bil med en trailer på? What? Det er underligt. Og nu skal vi lave et væddeløb, fordi det havde ham der, hans lille fjols der. Jeg ved ikke, om det er en underlig oversættelse, men det havde han sagt, at vi skulle. Nu løber vi jo ind i min vi skal den her vej! Tierkaramel, du er ikke så god til at dreje nu.
Og det går dårligt. Hvad hvis jeg ikke kan finde ud af det her? Jeg tabte. Begynd forfra. Okay, vi prøver lige igen. Men jeg er altså ikke blevet så god til at løbe endnu. Vi kan da ikke sådan noget, hvor man... Okay, vi kan se, hvordan hun gør. Og så stopper vi langsomt op. Åh, stop. Åh, og så drejer vi. Og så lidt hurtigere igen. Og så skal vi herover. Og skal vi herover? Ja. Jo. Og det går nogenlunde nu. Og så tror jeg måske, vi skal herind igen. Og så skal vi vel herude. Dejlig slalom. Og så skal vi... Åh, 10,5. Så er det lige... Og så er fart på igen. Så er totalt meget fart på igen. Og så lige ud. Hui, det er svært det her. Jeg vil ikke slutte nu. Jo, okay. Det er slut nu. Vi gennemførte det. Med nød og næppe. Når vi står stadig herinde. Og da, Ydris, det udsætter du mig aldrig nogensinde for igen. Det var ikke sjovt. Magnifik. Nå, okay, hvis du siger, jeg var god til det, så kunne det godt være. Måske kommer jeg tilbage en anden dag. Han vil fortælle mig en meget vigtig ting. Ej, da han har en hest mere. Og det er noget med, at de skal fremskaffe nogle ting. Åh, det er en flot hest. Kan man købe sådan en, måske? Altså, jeg har jo tænkt på, at jeg skal have en ny hest, men jeg kan simpelthen ikke beslutte mig for, hvad det skal være for en. Men kan vide, hvad det er, vi skal nu? Ej, det er mig. Hey! Det ser sgu da godt ud. Ej, okay, du skal lige være sød ved hesten, ikke? Det er næsten... Det er virkelig meget dyremishandling, det der. Hvad har du lavet med hesten? Okay, prøv igen. Hvad sker der nu? Nej! Ydris! Det er ikke en hest, det der. Det er et dårdyr. Okay, så nu du får også sidste chance. Jeg ved ikke, hvad du har tænkt dig at gøre, men det skal ikke være et dårdyr. Det skal det simpelthen ikke. Nej! Det er zebrahesten! Det var den der, vi så i første episode. Åh! Kan man købe den måske? Det ved jeg ikke. Jeg synes, den første, den han kom med til at starte med, den var pænere, men... Nå, den griner. Det er sødt. Okay, zebraen, den hedder Sony. Jeg ved, om man kan købe den. Ej, jeg kan altså godt lide den griner. Det er sødt. Okay, Ydris, hvad skal du have for den der zebrahest? Den skal deles med hele verden. For et lille adoptionsbeløb kan du måske få den fantastiske Ydris Sony i din besiddelse. Hvem ved, det kan endda være, at det bringer dig held. Kan jeg købe den med det samme? 550, det er da ikke særlig dyrt. Men er det så en god hest? Og hvor mange heste kan jeg have? Ej, nu bliver jeg helt forvirret. I må meget gerne være sød og skrive en kommentar, om jeg skal købe Sony, eller om jeg skal lade være. Fordi jeg har virkelig meget lyst, men der er altså også rigtig mange flotte heste. Men den griner så sødt. Ja, skriv en kommentar, skal jeg købe Sony, eller skal jeg ikke købe Sony? Og så er vi tilbage i fuld fart, og som jeg sagde i starten af videoen, så har jeg fået låst op for den her bro. Og jeg har faktisk også hjulpet ham, der står på den anden side, med at finde hans hat, og jeg har fjernet noget udkrudt og sådan noget. Og nu vil han sørme snakke med mig igen. Hvad ved du? Et field. Okay, han vil fortælle mig, hvordan jeg kommer til Jorviksdalen. Du skal ride den her vej. Fortsæt på vej mod vest og drej til venstre ved bjergpasset. Fortsæt gennem bjergpasset og ind i Greendale skov. Bliv på vejen, og så kan du snart se kysten igen. Der kommer du til et lille hus, hvor Pike-familien bor. Bla bla bla, bla bla bla, bla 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 bla. Du tager min kædesav med dig. Okay, så jeg tror, jeg skal besøge nogen, eller tage hen til en eller anden stald. Og det burde meget gerne være den her vej. Og jeg har aldrig været her, sådan lige her. Jeg har kun været lige det her område. Men nu løber vi hen til et sted, hvor jeg ikke har været før. Og det her, vi skal bruge motorsaven. Eller kædesaven. Som det jo også er så fint hedder. Der tror jeg simpelthen ikke, vi kan ride på dig, Tirka, mens vi gør det. Ja, det skal du ikke blive sur over. Det er bare for din egen sikkerheds skyld, ikke? Så træder tilbage. Så bruger jeg lige motorsaven her. Rum, rum, rum. Så, siger gammel. Det var ikke så slemt, vel? Nu skal vi bare videre. Ej, jeg tror, der er mere heroppe. Det var da også utroligt. Hvorfor kan man ikke komme forbi her? Altså, er der ikke ansat nogen gartner eller noget som helst? Er det bare mig, der skal komme her med en lille kædesav og fjerne det hele? Ej, der står en deroppe. Hvorfor har hun ikke fjernet det? Hvorfor er der ikke andre, der har været her og fjernet alt det her, før vi kom?
Hvorfor skal man klare alting selv? Ej, nej, Tia Karamel, pas lige på... Ui, det var heller ikke... Det var ikke forsigtigt gjort af mig, det der. Det var lige før, Tia Karamel fik kædesaven i maven. Vi må håbe, der er noget hestebeskyttelse på, eller sådan noget, eller bare idioter. Hvis den er idiot, ikke? Og så... Så er den også beskyttet mod mig, i hvert fald. Så. Tia Karamel, jeg synes, du ryster en lille smule. Er det fordi, du er sådan lidt ked af den der kædesav, den larmer sådan? Det kan jeg godt forstå. Det er et forfærdeligt værktøj, vi har ikke lyst til at bruge det mere. Men nu må vi se, om det er noget, vi kommer til. Ej, hvad er det der? Nå, det ligner sådan en Eevee. Hov, vi skulle springe der. Au. Ja, det er hvad der sker, Tia Karamel. Så kan du lade være med at gå og kigge efter æren, ikke? Ej, hvad er det der for en hest? Er det en spiller? Den løber underligt. Det er sgu da Pegasus! Det er sgu da Pegasus fra Hercules! Pegasus, vent på mig! Ja, det er altså lidt pinligt, hvis det er en spiller. Men jeg tænkte, hvad nu hvis det var sådan en ligesom Spirit, og det bare var sådan en, der løb rundt? Nu følger vi efter den. Men jeg tænker, den løber meget hurtigt, så det kan godt være, det er bare en spiller. Og jeg kommer til at føle mig utrolig dum. Den løber rigtig hurtigt, så jeg tror altså ikke, det er meningen, man skal fange den. Jeg tror bare, det er en spiller. Jeg kan simpelthen ikke finde Pegasus. Han løb fra os. Vi må tilbage på sporet. Altså, nu har jeg muligvis bevæget mig ud i et eller andet buskads eller sådan noget i stedet for, ikke? Håber, jeg kan komme ud herfra, fordi vi skal lige derovre og snakke med hende, der står derovre. Au. Det gjorde måske en lille smule ondt, men au. Igen. Så er vi her også. Fru Pike. Hej. Dejligt at se dig. Se en fin hat, du har på i dag. Okay, hun har to opgaver, man kan gå i gang med. Jeg tænker, at vi tager den, der hedder på vej mod Jorvikstallen. En bestilling fra Kron, det var godt. Vi havde virkelig brug for indtægterne nu, hvor vejen mod syd også er lukket. Ham Edfield har sans for forretninger. Det bliver et løft for hele byen, hvis han kan få gang i Kron igen. Nå, jeg skal simpelthen bare rejse videre hen mod Jarlaheim. Og hun vil selvfølgelig også lige have mig til at snakke med en, nu hvor jeg er der. Og så må vi lige hjælpe fru Pike med hendes smadrede flasker på et senere tidspunkt. Så det ser da faktisk ret hyggeligt ud, det her. Der kunne man da godt lige tage at bygge et hus. Okay, nu er vi i Jarlaheim, og der har jeg altså overhovedet ikke været før. Så nu må vi lige finde ud af, hvem det var, vi skulle snakke med. Er der noget nedenunder det her? Fordi så tror jeg muligvis, at jeg er forkert på den. Nå, derover. Okay. Det var Jack. Jack Goldspur. Han har godt nok nogle store øjne. Og et sjovt skæg. Herman er selvfølgelig væk, ligesom hende den sure. Alle er bare væk, og så lige pludselig kommer han sikkert tilbage og vil løbe en kap med mig. Nu vil han have mig til at gøre arbejde for mig, for at fortælle mig det, jeg skal have at vide, og jeg synes, det virker en lille smule bekendt. Det er bare lidt som om, at hvis man vil noget i det her spil her, så skal man gøre alt muligt først. Nu skal vi ud og lege med stemmesedler og sådan noget. Så sætter vi en her. Nå, det er postkasser, vi leder efter. Okay. Og her, det er godt nok et nederen sted, det her, alle butikkerne er lukket. Så har de jo masser af tid til at være den nye borgmester, kan man sige. Jeg synes godt nok, det er forvirrende sted at finde rundt det her. Altså, nu er jeg oppe i et eller andet tårn, og lige før var jeg i byen med nogle lukkede butikker. Oh, der står en hernede. Hvordan kommer man derned? Skal jeg så tilbage, måske? Det skal jeg nok. Oh, prøv at se, hvad jeg har fundet. Jeg ville prøve at komme ned der, men så fandt jeg ud, det kunne jeg ikke. Men der så er der faktisk en stjerne. Hvordan kan jeg tage den? Nå, man skal bare løbe ind i den. Okay. Så har jeg jo rent faktisk 2 stjerner i alt. Der er 9 i Morland. Jeg har været alle steder. Nej, det har jeg nok ikke. Men wow. De er altså ikke lige nemme at finde, de der stjerner der. Og så kom vi endelig herned og kan lægge en stemmeseddel i den her postkasse. Og jeg så faktisk, at der også var en lige herovre. Kan man springe ud over her? Undskyld. Der kunne det nok godt have betalt sig at gå udenom. Og en lille en her. Og der er en dyrlæge. Ej, hende må vi snakke med senere. Det er også kun, hvis Tia Karamel bliver syg, ikke også? Jeg tror, Tia Karamel er rimelig syg. Han har et eller andet på balancenævn. Han kan simpelthen ikke finde ud af at gå lige. Eller bare... Han kan ikke finde ud af at gå derhen, hvor han skal. Nå, så skal vi finde ud af, hvor at de sidste 2 postkasser er henne. Jamen, der er der en lige her. Skal du lige have en stemmeseddel her? Værsgo. Og så kan det være, at hvis vi fortsætter den her vej, at der måske også er den sidste postkasse. Selvom det ligner et lidt uhyggeligt sted, det her. Sådan en lille smule uhyggelig gyde, hvor man støder ind i nogle mennesker, som man ikke rigtig har lyst til at snakke med. Og lige herover er den.
Så det var slet ikke så svært. Jeg skulle bare lige... Bare lige, ikke? Sådan. Og så skal vi finde ham der igen. Han må være lige herovre. Så, Jack. Nu har jeg simpelthen smidt ting i postkasserne i hele byen. Nå, nu skal vi hen og snakke med Philip, fordi han er kedelig. Og så vil han nok være den perfekte til jobbet. Synes han. Jeg siger mig engang, er det Philip, der står lige der? Og det er en dame. Jeg er helt på. Det er ikke Philip. Hvem taler jeg med? Nå, hun vil simpelthen hun vil have mig til at gå hen til Jack for at have ham til at skrive under på noget. Og hun kan ikke gøre det selv, fordi han vil simpelthen ikke lytte til hende, selvom det er hendes bror. Ja, nu finder vi lige Philip først, ikke Philip? Vi skal have en ny borgmester, og det kunne godt være dig. Er det dig, Philip? Er det dig, der er lige henne bag den her mur, som jeg ikke kan komme hen over? Okay, så kommer vi hen over muren, og vi skal hen og snakke med Philip. Philip, du er monsterkedelig. Kan du ikke tage at blive borgmester? Nå, det vil han så ikke. Jamen, det er da ked af at høre, Philip. Du er også bare så kedelig, jo. Ved du hvad, Jack? Philip, han var simpelthen, han var for kedelig. Han gider ikke være borgmester. Nå, så skal vi spørge hans far i stedet for jer. Altså, jeg forstår ikke, hvorfor at det er os, der skal klare det her, men fred være med det. Vi går hen og spørger hans far. Altså, jeg synes, altså mange af de her karakterer, vi går og får opgave hos, de har det med at smalltalke og fortælle os alle mulige ting, som ikke helt har relevans for det, vi skal gøre. Men det er også... nu er vi simpelthen gået ind i en krog igen. Vi skal finde Jacks far, og så skal vi spørge ham, om han vil være borgmester. Altså, det ville være utrolig praktisk, hvis vi kunne komme ned herfra på en eller anden måde. Men jeg er ikke... Tia Kamal, du løber simpelthen ind i muren. Stop, så holder vi simpelthen op. Jeg tror, at Tia Kamal har fået øje på vejen, men ikke lige helt ved, hvordan hvordan han skal komme derned. Tia Kamal, nu er det nok. Vi kan simpelthen ikke blive ved med det her hele dagen. Er det dig, der er Jacks far? Men, altså... Nu ved jeg ikke så meget. Det kan selvfølgelig være, at Jack han er adopteret, men... Der er noget i vejen med hudfarven der. Han har sagt til Jack 100 gange, at han ikke vil stille op. Okay, så hans kone, som var borgmester før i tiden, hun forsvandt, da hun skulle til åbningsceremoni for den nye gedmine om aftenen. Det lyder mistænkeligt. Det lyder slet ikke som noget, der kunne være noget, som ged stod bag, vel? Nå, så rider vi bare tilbage til Jack igen. Det er slet ikke, fordi det der er mega irriterende område at ride rundt i. Alright, Jack, hør nu her, ikke? Det er lidt som om, det gør ikke rigtig nogen forskel, om det er dig eller mig, der snakker med dem. Din far, han gad heller ikke. Så skal vi vel over og snakke med Dorit Jarlason. Jamen, det skal jeg da nok, Jack, men jeg siger det bare på forhånd. Det gør nok ikke nogen stor forskel. Jeg tænker, at Dorit, hun gider nok heller ikke rigtig være borgmester. Nej, Dorit, det tænkte jeg nok, at det ikke var noget, du havde lyst til. Det må du undskylde, jeg forstyrrede. Jeg tænker, at det nok bliver sådan, at vi skal ud og finde hende der Evelyn, som var den oprindelige borgmester. Ja, det går jeg tilbage og siger til Jack. Hør her, Jack. Tror du ikke, det er på tide, at vi tager sagen i egen hånd og prøver at finde hende den forrige borgmester i stedet for? Han har lige spurgt mig, om jeg vil spille videospil med ham. Det er sådan lidt underligt. Men jeg vil have ham til at skrive under på det der stykke papir, men han gider simpelthen ikke. Nu gider han godt. Men så fandt jeg lige ud af, for at han vil vise mig vej til jordvækstallen, så skal jeg vente til i morgen. Og det er sådan lidt strengt, ikke? Ved I hvad? Der har simpelthen været kæmpe kaos over i stallen. Der var 3 heste, der var løbet væk, der var blevet smadret en skål. Og nu har vi altså fået hestene på plads, og vi har fået fundet ud af, at der var glasskår i en af hestes hove. Så nu er vi taget op til hende her, fru Holdsworth, igen. Og hun skal hjælpe os med at lave noget salve, som vi kan putte på hestens hår. Fordi den gør lidt ondt. En af hestene i stallen har trådt på en glasblind. Okay, så det kan hun godt. Vi skal bare lige finde ingredienserne til hende. Og så skal vi da lige herned og finde noget strandkrokus, fordi det er åbenbart noget, der er. Det har jeg aldrig hørt om, den blomst. Men den er her, og det ligner slet ikke krokus i virkeligheden, synes jeg. Lad os komme tilbage og se, om hun kan lave noget salve ud af det. Jeg ved, det ikke er nemt at finde. Nogle gange har det taget mig timer bare at finde en. Jeg har været afsted i sådan, 30 sekunder? Det var virkelig svært at finde. Det tog godt nok lang tid. Mælkebøtter. Okay, vi skal også bruge nogle mælkebøtter til den her salve. Kan vide, om det er en salve, man kan lave i virkeligheden. Men hvis der ikke findes strandkrokus i virkeligheden, så er det svært. Det ved jeg selvfølgelig ikke, om der gør. Men nu skal vi ud og finde nogle mælkebøtter. Og jeg tror faktisk, der er en lige herovre ved træet. Ej, de vokser også bare op som ukrudt lige her. Ja, måske er sådan noget at gøre med mælkebøtter. Det er ukrudt. Okay, fru. Nu har vi hentet mælkebøtter.
Og så håber jeg, at det var det, du skulle bruge til den salve. Det var det. Jeg skal bare lige vente lidt, og det har vi gjort nu. Og så er salven klar. Og nu skal vi tage den med, og så skal vi, nok hen og give den på hestens hove. Nå, Maja. Nu skal du bare se, hvad jeg har lavet. Eller måske ikke helt mig, men nu skal du se, hvad jeg har med. Okay, nå, det er slet ikke os, der skal give den salve på. Lynx har Maja helt glemt. Det ligner mig slet ikke. Jeg skal hen til Josh. Han var så sød at tilbyde at tage sig af Lynx, og nu har jeg bare udnyttet ham. Den der heste i stykker. Clara, din hest står simpelthen stille. Det ser ud, som om den går, men den står simpelthen stille. Nå, jeg er nødt til at blive her og tage mig den lille stakkels hyre med den dårlige hår. Okay, så skal vi selvfølgelig hen til Josh og hente Lynx, men det var også det, vi gerne ville. Vi ville gerne se den nye hest. Åh, hun har også en flot hest. Sådan en vil jeg også gerne have. Nå, det er ham, der står her. Ham har jeg faktisk været henne og snakke med. Jeg synes, han ser lidt sød ud, så ham kom jeg lige til at snakke med, mens I ikke så med. Tjekker Lynx. Godt, du kom, Rosmarin. Jeg hører Maja ikke har meget tid, hun har altid så travlt. Nå, men her er den hest, som alle taler om, Rosmarin. Lad mig tage mig og præsentere Lynx. Åh, den er flot. Kan jeg vide, om man kan købe den? Det ligner sådan en lille pony. Ej, jeg er bare virkelig interesseret i at høre, om man kan købe alle heste. Jeg vil bare have alle de flotte heste, også den, som du har, Virginie. Hvordan udtaler man det? Er det fransk? Nå, nye sko til Lynx. Nå, han vil ikke snakke med os mere, men vi bliver nødt til at tage over til Konrad, fordi Lynx skal have nogle nye hestesko. Og det ved vi jo godt, at Konrad, det er han bare mester til at lave. Spirit er i nærheden. Men det kan være, at vi har nok ikke det, han skal bruge lige nu. Jeg har faktisk mødt ham en enkelt gang og givet ham en høballe. Spirit? Hvor er du? Ej, nu siger han er tæt på igen, men jeg kan slet ikke se ham. Der! Skal vi lige se, om vi lige kan fange ham? Spirit, vi er lige herovre. Bedste ven, vent på mig. Hej. Okay, så han vil gerne have noget mere hø. Ja, lad os gøre det. Du har fodret Spirit med det, han ville have. Vi er blevet bedre venner, og nu kan han godt lide os. Så må vi jo hellere lige finde ham igen en anden dag. Så næste gang han dukker op, så har han en mission til os, og det glæder jeg mig altså lidt til at se, hvad det handler om. Nå, men vi skulle over til ham, Konrad, der for at få et par nye sko til Lynx. Ej, vent. Skulle jeg tage hesten med? Jamen, give me a break. Det kunne jeg da ikke have vidst. Jo mere jeg tænker over det, jo flere flotte heste jeg ser, jo mindre har jeg lyst til at købe zebrahesten. Men den er, altså, det er bare sejt at have en zebrahest, ikke? Hvor var det, han var? Det var derovre. Au, au, au. Så rider hesten simpelthen bare fra os, fordi vi kommer til at løbe ind i det her. Siger Carmel, dig og mig, vi er altså ikke så gode til det der med at styre. Det er noget, vi skal øve os på. Og jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvordan man forbedrer sin hestes hastighed og sådan noget. Jeg ved godt, man kan give den godt udstyr på og sådan noget, men man må da kunne træne på en eller anden måde. Og det ved jeg så ikke helt, hvordan man gør, men hvis I har nogle gode tips til det, så må I selvfølgelig gerne lige skrive det. I har været helt vildt gode til at skrive alle mulige ting, som jeg har haft brug for. Og også nogle, som jeg godt vidste i forvejen, men det er i hvert fald super dejligt, at I gider. Så, lille hest. Okay, man skal bare være helt tæt på, for den gider at gå. Den er altså virkelig flot, den her hest. Kan vi ikke aftale, at Majas kusine kommer ud for en eller anden ulykke, så hun ikke lige kan ride på sin hest mere? Og så kan vi få den her hest. Jeg vil gerne betale lidt for den også, for den er rigtig fin. Ikke at du ikke er en fin hest, Tirkamal, du er også rigtig flot. Men den der, den er sød. Den er flot i farverne. Ej, det var da godt nok en lang tur med en meget stedig hest, det der. Goddag, Rosmarin. Er denne flotte fyr Lynx? Ja, det kan jeg da love dig for, det er. Når han siger, det er en uartig hest, så kan det godt være, at vi måske ikke lige var så glade for den hest alligevel, og måske ikke lige ville have den alligevel. Ved du hvad, Konrad? Jeg skal nok hjælpe dig med de sko der. Nu henter jeg alt muligt sammen med Tirkamal. Så... Ej, Tove, hvorfor sidder du der og græder? Det er en dejlig dag i Hesteland her. Hvorfor der er der ikke noget at græde over? Og så sætter vi sækken her, og så skal vi selvfølgelig hen og hente et par sække mere. Okay, det viser sig, at jeg simpelthen var nødt til at reload spillet, fordi at den vil simpelthen, Tirkamal vil bare ikke give slip på den sidste sæk, og jeg kunne ikke aflevere den herovre. Men så genstartede jeg spillet, og... Nu kan jeg godt. Okay, jeg tror muligvis, at den her quest er lidt bugget, fordi at
jeg kan kun få lov til at aflevere en sæk, men nu prøver jeg lige igen og ser, om jeg kan aflevere begge sække. Så ligger jeg en her. Ja, nu er der stadig. Okay, nu kan vi godt lægge en mere, men det kunne jeg simpelthen ikke før, så jeg blev nødt til at genstarte spillet. Og nu tror jeg altså, det virker. Sådan. Okay, så fik vi simpelthen gennemført den. Ej, jeg var simpelthen ved at blive sur lige før, da det ikke kunne lade sig gøre. Nå, Konrad, nu er det simpelthen gjort. Nå, man kigger væk i et øjeblik, og hvad gør hesten? Den tager alle sømmene og spreder dem ud over det hele. Nå, det må vi heller lige fikse. Hold derop. Hvordan? Okay, altså, han beskrev det som, at han bare lige rystede på hovedet, og så var der bare søm alle vejen. Det må han da godt nok sige. Der er virkelig mange søm alle steder. Så, det var alle sømmene, Konrad. Hvad skal jeg nu lave? Fandt du alle sømmene? Det gjorde jeg da i hvert fald. Nu behøver vi ikke være bange for, om der er nogen, der træder på dem. Okay, så nu skal vi bare over til Maja og sige, at han gør det, han skal, og så kommer han selv over med hesten, så det er super fint, så kan vi komme i gang med noget andet. Tak for al din hjælp i dag. Det ser ud til at vare noget, inden skoene er færdige, så du kan bare tage det roligt. Kom tilbage i morgen, hvis du gerne vil se Links igen. Okay, det vil jeg jo gerne, og det passer jo meget perfekt, at det er sådan en quest, som jeg først skal fortsætte på i morgen, fordi vi har siddet og været i gang rigtig længe, og jeg tænker, at det er på tide at slutte videoen af. Husk, at hvis I er Sofia, så kan I få lov til at være med i min rideklub. I kan få lov til at være venner med mig inden i spillet. Og jeg ved ikke, om jeg har fået sagt det, men vores rideklub hedder De Langsomme Søheste, eller Slow Seahorses. Og hvis I er blevet Sofia, og altså har købt kanalmedlemskab, det koster 49 kroner om måneden, og det kan opsiges når som helst. Men hvis I har gjort det, så skriv en kommentar med jeres navn, og hvis I joiner min Discord, så kan vi aftale derinde, hvor vi mødes henne, og hvornår I kan komme med i klubben. Og så vil jeg også gerne lige sige, at der er rigtig mange af jer, der har skrevet til mig, mens jeg har været i gang med den her video, og det er jeg super glad for, men jeg kan selvfølgelig ikke svare folk, mens jeg er i gang med at optage, så det håber jeg, I kan forstå, men jeg vil selvfølgelig gerne skrive mere, når jeg ikke optager, og det sker også tit, at jeg har inden, når jeg ikke optager, og så vil jeg selvfølgelig gerne skrive mere. Men om ikke andet, så håber jeg, at I har nyttet at se med, og så håber jeg også virkelig meget, at vi ses i min næste video. Hej!